Og Isabella er inde i huset, og Annemette, hun står derude på huset. Men husk at like alle mine film ude på YouTube, helt op på over 16.000 like, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det. Lige med det samme, når I får tid til det. Får vi lige lidt mere med, så I kan se Annemette, Isabella inde i huset, og så får I også lige mig med, så nu kan I også lige få lov at se mig på min film, og så får I lov at se Annemette og Isabella, som er inde for i huset.